Hej alle sammen, og velkommen til 14. episode af vejen til 1. division. Inden vi kommer helt i gang med episoden, vil jeg lige sige en lille ting, som er først og fremmest tusind tak for støtten på de her videoer. Det kører pissegodt. Jeg tror, der var 100 kommentarer på den sidste video. Det synes jeg er nok imponerende med bud på, hvad I synes for nogle hold, jeg skulle bygge, eller hvad jeg skulle gøre. Det er fantastisk at se. På den baggrund har jeg tænkt mig at lave en anderledes video, som simpelthen er, at jeg vil gerne lave en Q&A, altså et spørgsmål-svar-video. Den hele lærer, der stiller nogle spørgsmål til mig omkring, hvad jeg laver, altså hvem jeg er og sådan noget. Det er selvfølgelig på intet tidspunkt for lov at se. Så det vil jeg gerne give en mulighed for, så på den måde så laver jeg en lidt anderledes video i løbet af ikke så længe, som er mig til at besvare spørgsmål fra jer. Så derfor må jeg godt smide jeres kommentar ned under den her video, om hvad I gerne vil vide om mig, om serierne, om et eller andet, så skal jeg nok svare på det i en anden video end det her selvfølgelig, som kommer i løbet af ikke alt for lang tid, hvis ellers det er noget, I har lyst til at se. Så husk endda at smide en kommentar med jeres spørgsmål. Hvem er jeg? Hvad laver jeg? Hvorfor laver jeg det, jeg gør? Hvad ved jeg? Alt hvad I har lyst til at vide, så skal jeg se, om jeg kan svare på det. Og udover det, så lad os ellers bare komme i gang med videoen. Som jeg sagde, 14. episode, vi har 20.000 coins, lidt FIFA points også. Og det jeg sagde sidste gang, det var, eller i løbet af sidste par videoer, er, at jeg gerne vil bygge et nyt hold i stedet for et af holdene. Og ikke, som jeg nok måske kan se, så har jeg stadig mit Ibrahimovic-Benjetter-hold herinde. Men udover det, så har jeg bygget et nyt hold. Og det var nok det hold, der var flest, der virkede til at være klar på. Det var vist hold 3 ud af de 3, jeg viste jer, som ser sådan her ud. Det er Ribéry, Bale, Benzema op foran, og så er det ellers Bayern-agtigt ude, Bundesliga ude på venstre siden, og La Liga på højre siden, mest alt Real Madrid. Lige ved at Diego Alves i målet. Det giver fuldt kæmpe 85 rated. Men holder sig godt ud, det må man bare sige. Det har kostet mig en helt lille coins. Bale kostede mig 192. Ribéry kostede mig 61. Og så udover det en helt eller andre okay dyre spillere i form af Vidal for ca. 30.000 og lidt andre gode spillere, må man sige. Og den første kamp med 3. division blev mod et virkelig stærkt Bundesliga-hold, mest af alt lige en tyrkisk højre bak. Det er et godt hold, og bare med Young Reus inform, Mkhitaryan inform, Kagawa, Kanoglu, Toprak og Fährmann i mål må det være. For helvede. Oj, god. Godt indlæg. Rammer overlæggeren. Dabo, Debussy, Di Maria, venner, skyd og... Ja, okay, det var en chance. Ikke den bedste i verden, det nok. Ibra. En foran. Mål. Ja, 1-0. Sådan. Er det ikke Di Maria, det tror jeg, det er? Jo, sådan. Lækkert lavet. Lopbold op. Ibra kan heldigvis tage den ned. Hans forsøg er forkert. Er den hård flade bold, Di Maria, og ligger perfekt til et nemt mål. Dabo. Op på Di Maria. Kom afsted, kom afsted, kom afsted. Ind i banen, skyder. Nej, forbi mål. God chance. Få det med ned. Godt indlæg. Hættet på mål. Første chance på mål, han får i den her kamp. Godt lavet. Dæk den bold. Nej, det er ikke også spillet ind gennem midten. Kan han holde fast? Det kan de spille også på tværs. Og scoret 1-1. Øv. Det lægger det høje pres lige nu. Smider alle frem efter de hurtige folk op foran. Det fungerer meget godt. Det er fint spillet det der. Han er rundt meget fri, desværre. Vind? Nej, du skal vinde den der. Lang skud. Den går ind. 2-1. 84 minutter gået. Det er fandme vildt. Nå, men det er ikke noget, jeg gør ved. Det er fandme heldigt. Siger jeg, synes jeg nok. Trækker væk fra mål. Skyder fra hvad? 30 meter. Færdig. Jamen, de har et langskud efter 84 minutter, som går ind. Det første mål, de scorer, er godt spillet, men efter det, jeg scorer bare heller ikke, det er også min egen fald. Benjetter spiller en fuldstændig forfærdelig kamp, han rører op dækken noget ordentligt. Jeg ved ikke, hvad chancen kommer til at hedde. De har et af de her 3 skud mål, der scorer 2. Ikke fordi jeg har meget mere, lidt mere possession. Føler jeg, at styrekampen meget godt, og Brot bare har scoret flere mål. Anden kamp i episoden bliver mod et fuldt brasiliansk hold. Den her gang bruger jeg mit nye hold, så det bliver også spændende at se. Man har i hvert fald inden for Ronas, og så er det Taison, Coutinho, Teixeira, Fernandinho og Ramírez. Forsvaret Mariano, David Luiz, Naldo, Marcelo, Diego Alves, godt hold, 85 rated, en god indform af Jonas op foran, og et udover det er et ret stærkt hold, må man sige, det er ikke dårligt på nogen måde. Kroos starter med sin første langskud efter 1 minut. Noget jeg forventer, han kommer til at score et par stykker i den. Bale trækker hele vejen, spiller Benzema fri, som vil score, sådan 1-0. Der har vi det Bale, han i hvert fald kalder udefra. Højre kanten af, trækker skråt ind i banen, løber fra de fleste sådan set. Og Benzema tager et godt løb. Fint lader 10 minutter gået i det første mål for det her hold. Benzema scorer det på en rimelig nem chance. Hvorfor? Ej, pis, det er skidt dækket op på mig. Inderstiden har stolpet mig ud. Det var lidt heldigt for mig.
Rodriguez med frisparket. Hætter mod mål derfra. Nej, det blev dømt offside. På Bale, han rørte den dengang. Og spillet er gået i stykker. Ja, der er ikke et eller andet helt galt lige før. Åh. 2-0. Det er så latterligt det her. Nå, jeg fik da startet kampen igen. Jeg trykkede glidende tackling, så smed det på Ribéry, så kunne han løbe efter bolden og gå ned og score på et frit mål, fordi han spiller ikke kunne flytte sig. Ribéry, lad gå. Ja, det er godt lavet. Hårfladbold, Isco. Ind i banen. Ind i banen, Isco. Score 3-0. Yes! Sådan, det var i hvert fald et helt reelt mål, uden nogen snyd eller fejl i spillet. Det andet var også latterligt, det der 2-0 mål, men det der er godt nok godt spillet. Ribéry dribblede på kanten, hårfladbold ind til Isco, som har en, noget af det bedste boldkontrol, man kan få. Går stille og roligt rundt om Naldo og lægger den over i siden. Dejligt. Indlægget bliver lagt ind og skudet på. Ronaldo er det vel, går ud fra. Godt indlæg, han spiller løbet for stolpe. Jeg prøver altså at dække ham op, men han tager det rigtige løb. Ribéry ind i banen. Ribéry ind i banen. Finesse 4-1. Wow, Ribéry er så sko. Det er hurtige driblinger og fine spark, åbenbart også. Det er virkelig lækkert lavet det der i hvert fald. Lige en enkelt finde ud på siden, tre ellers bare inde bag dem alle sammen. Får virkelig meget plads. Finesse er den fra kanten af feltet og op i hjørnet. Bale også manden for at tage det. Godt med fart på. Åh, det er altså et godt spark. Tæt på et mål af Bale fra en det helt del meter i hvert fald. Åh, det er en god bold på tværs. Den går ind. 4-2. Det er ret mange mål i den kamp her. Indlægget igen. Ej, hvor er det dårligt. Åh, den går heldigvis igen. Alves for fanden. Så er den færdig. Blev det 4-2, men det vil være. Mit ene mål er fuldstændig latterligt, så jeg er meget glad for, at jeg vinder med 2, så det er ikke på det, der bliver afgørende. Det her runde har været både surt for ham og en lille smule. Ikke et snyd for mig, men i hvert fald uden af den situation, jeg havde. Ja. Det er brydet med 2 mål, Benzema med 1, Isco med 1. Og altså par assist til de forreste folk. Kampen ser helt lige ud, og det er den også. Det er slet ikke det. Altså, jeg scorer heldigvis min chance, og Diego Alves står også fint, min målmand. Og den tredje kamp i 3. division bliver mod endnu et 4-3-2-1 hold, og det er denne gang Lacazette, Lucas, Entep, og så ellers ret meget bare PSG med en Kulu og Rufia i mål. Pastore Verratti, ja, Matuidi midtbanen, og så er det okay forsvar. Ikke det højst rated hold, men rigtig hurtigt hold op foran i hvert fald. Står forkert. Godt dribler. Fint skud, heldigvis også fint reddet. Yep, lækkert. Ja, Ibra. Schneiderlin, mål 1-0. God start. Kommer heldigvis gennem en lille finte af Ibrahimovic, jeg sætter sin mand lidt ned på banen, og kan ellers bare tage de små træk op igennem. Schneiderlin kommer op med et løb, bliver rimelig fri, og kan nemt sparke den ind til 1-0. Dybbold, like I said. Kommer godt fri, skyder og scorer 1-1. Det er det, man frygter for i den her opstilling, han spiller på. Og de folk, han er oppe foran. En dyb bold ned gennem midten. Ibrahim, eller undskyld, Lacazette har trukket sig rimelig fri mellem mine to forsvarsspillere. Tag den op gennem benene på ham. Lang bold. Ah, ja. 2-1. Ja, 2-1 også. Hold nu. Kæft, man. Lange bolde kontraindgreb. Næste skud bliver også en fin chance. Godt tilbage. Samle op. Nej, forbi. Ah, det må det den skal i mål. Giv den videre til hans næste mand. Spiller på tværs af banen. Skyder og scorer ikke. Godt taget, Lloris. For helvede, hvor spiller jeg dårligt. Jeg går stille og roligt, følger med ind og håber bare på at tackle ham, når han løber ind i mig, fordi jeg står i vejen i midten af banen, hvor han løber hen. Men jeg rammer ham ikke. Der, Zlatan. Skyd. Scorer 3-2, men der er... Ah, tumor igen. Det kan måske gøre for nu at gå ud af det. Zlatan. Nej, jeg sætter mand på stregen. Pis. Det er også elendigt sparket. Færdig. Jeg synes, jeg lader tro på. Det gjorde jeg så åbenbart ikke. Nå. Ej, hvor er det dårligt. Og så rører jeg også ud af serveren. Det er sådan, at mennesker, jeg taber, så bliver jeg lige smidt ud af serveren. Så det er også lige meget. Fjerde sidste kamp for i dag bliver mod det her 4-3-3 hold. Inden form Lacazette og Benyetter. Udover det, Di Maria. En hel masse PSG-spillere igen, det er næsten i samme hold, altså lige Kingsley Coman på venstre kanten. Oj, hvad? Ribéry, kom nu.
indlægget. Ja, så er der en 1-0. Lækkert. Ben Smythe den, han scorede sin første kamp. Det er ikke så dårligt. 1-0 efter 10 minutter. Lidt tilfældigt. Jeg ender med at slå et indlæg efter, sådan set taber bolden. Han får den heldigvis tilbage, og indlægget blev ret godt af Ben Smythe. Over David Luiz heldigvis. Ind på midten, Vidal. Lobbold, Bale. Bale flugter den. Oj, Ben Smythe. Ribéry. Okay, den blev rettet i så mange gange. Jeg tror, han ender med at få et hjørnespark ud af det. Bale, kom nu. Ind i banen. Ind i banen, Bale. Venstre benet. Ja, 2-0. Bale er vanvittig. Sådan. Lækkert. Det er jo en lobbebold, som man heldigvis kan tage ned og holde. Manden fra sig trækker ind i banen, venstre benet heldigvis, og smadrer den bare hård i siden. Godt sparket. Nej, jeg dømmer straffe for det der. Det er der lidt. Det er virkelig en takling på bolden. Bolden hopper endda væk fra dig, jeg ser det efterfølgende. Vi går derovre. Han sparker i midten. Hvem gør det? Stok. Benzema, kom nu. Tak, der er mål 3-1. Hvorfor giver han den væk, og hvorfor er jeg ved at brænde den i første omgang? Giver den til Isco. Isco trækker ind i banen, skyder og scorer 4-1. Lækkert! Okay, han har vi skidt op på kampen, jeg ved ikke helt hvorfor han dribler rundt og laver mærkelige ting. Der er ikke gult. Så skred han også. Super, 4-1 bliver det til. Kamp han ikke følte for at spille efter, der stod 3-1. I hvert fald 2-1 måske endda også. For må heldigvis afgøre den ret hurtigt. Udover det er en kamp, der er fuldstændig styr på. Han har et 20 mål, han scorede faktisk også på det. Og så fik jeg altså bare mine mål på de mange forsøg, jeg heldigvis havde. Så lige nu ser det faktisk ud til, at det hold, som vandt sin kamp i sidste episode, som var det franske hold, får ikke op i divisionen. Det kan ikke helt være med, men til gengæld med ny hold med Bale, Ribéry og Benzema. Vi ikke selv var fremragende. 2 sejre, 2 kampe. Men ja, som jeg sagde i starten af episoden, jeg har tænkt mig at lave en Q&A inden for ikke så længe nogle spørgsmål. Så smid endelig, hvis jeg har nogle spørgsmål ned i kommentaren til mig omkring, jamen det så er serien, eller mit personlige liv, eller et eller andet. Hvad ved jeg, det skal I være velkommen til, om YouTube, om et eller andet. Så smid jeres kommentarer hernede, så tager jeg dem, og så i løbet af ikke så lang tid, så kommer der en video, hvor jeg prøver at besvare nogle af jeres spørgsmål i forhold til at lære mig lidt at kende. Ud af det, tak fordi I smed. Husk at smide et like for en god episode. Det er okay, 3. division for første gang, og får du 2 sejre med det nye hold. Rigtig lækkert nyt hold, dyrt hold godt nok også, men det fungerer. Ingen informs godt nok på holdet, det er lidt anderledes, end hvad jeg har været vant til godt nok. Men husk endelig også at abonnere på kanalen, hvis I også allerede gør det, for at følge med i serierne. Og så ses vi i næste video.